skal til Gamborg og fejre jul. Mig og Thomas, vi kører hjem nu. Vi har holdt julefrokost. Har du fortalt det? Nej, jeg har ikke sagt noget som helst. Nå. Med Jonas og Kasper og Jose og Mink. Og nu skal vi hjem til jul. Det er også Jonas' dumme gave. Ja. Det kan jeg ikke. Jeg lader være. Den kan ligge her, kan den. Nu kører vi. Hej internet. Vi er kommet til Gamborg. Og jeg skal snige lidt løg, fordi vi skal have pizza. Og det er lækkert. Hej hej. Den lukker lidt langsomt. Amarone fra Verona i Italien. Ved du, hvor det er henne, og hvorfor det er kendt? Verona? Ja. Nej. Hit me. Shakespeare. Shakespeare? Hvad? Romeo. Nå, Romeo og Julie. Ja, men det er også et medium mest. Farkum. Ja. Jamen, filmer det? Ja. Vi pynter juletræ. Vi pynter juletræ, ja. Og Cicely, hun er ikke ret god til det. Jeg har ikke hængt et stykke på endnu, og du har. Det er ikke et stykke, det her bøn. Ja, ja. Man kan ikke gøre det op i stykker. Det er Sissel Plattet. Jeg ønsker mig et bælte. Et bælte? Det bliver jo spændende, at man kan sætte flueben med alle mine ønsker. Ja. En fryser til en femmer. Hvad er det virkelig? Jeg kigger ind. Hvor er det? Nej, du kigger ind. Kenneth. Kenneth. Kig op. Jeg kigger ind. Godnat. Tak for en god 23. december. December? December? December. Ses i morgen også. Ses i morgen, så godt. Hej internet. Det er i dag den 24. december. Jul. Juhu. Og vi får jo gæster i aften. Men Kaspers bordkort er gået i stykker. Så skal de have lavet en ny fod til det. Sissel læser til eksamen. Vi hygger.
Hej. Hej, Kenneth. Hvor har Kenneth været henne? I vasken. Jeg havde du også i hovedet på ryggen, Kenneth. Du må ikke gå på min tastatur. Ja. Kan jeg flytte det? Ja, nu er du god. Rigtig drikke, min mand. Er du god? Mig? Ja. Mm-mm. Desværre. Ej. Der er lidt fremgang. Hej, hej. Hej, hej. Jo. Nu er tilbage i vasken. Vi laver en lille skattejagt til en af fars gaver. Så han skal lidt på tur for at finde. Og det første sted, han skal hen, det er tørtumbleren. Hvad skal han have? En ost. En blåskimmelost, som er rigtig kras. Kras og cremet. Og så skal han hen og kigge på juletræet. Så skal han kigge under mors hovedpude. Så skal han kigge i den øverste skuffe ude i værkstedet. Og så skal han kigge i Kaspers bukselomme. Og så finder han så til sidst sin ost ude i køleskabet i laden. Det er spændende. Ja. Skal jeg snakke? Ja. Jamen, vi skal have et stykke laks på en bund af spinat med rugbrødskrummer og rucola og spars. Der er ikke noget rucola på, ikke? Hvad er det her, der ligner løg? Løg er der. Tomat. Fennikel. Mm-hmm. Lækker. Yes. Smag forretten der. Det var dejligt. Det er det bedste, vi har fået i dag. Hvad kommer der nu på bordet? Nu kommer der snart en rabat ind. Buffet, eller Buffet i Gamborg. Okay. Spændende. Ja, det bliver super godt. Og så kan du selv gå og vælge dine brunkartofler med suppen til. Tak. Jeg er glad for. Og hvad vil du gerne sige, Torben? Jamen, glædelig jul! Jeg vil gerne lige sige hej til alle derude. Det er bare lige, glædelig jul! Vi sidder lige ved at skrive julesange. Vi har også en tradition med Thomas og mig. Vi skriver altid. Det er jo først en tradition, når man har gjort noget tre gange, kan man sige. Vi er ved at lave en tradition med, at vi gerne vil skrive en julesang til, når vi danser rundt om træet. Men hvor at teksten ligesom afspejler os i familien, der er med til festen. Og i år, der er sangen På loftet sidder nissen. Som så er blevet til En hammerhus jul. Ja, det kan godt være. Vi arbejder lige lidt med titlen. Det er faktisk en lortet titel. Det er en rigtig ærgerlig titel, men vi kom lidt sent i gang. Ja, vi har faktisk fået forret, så ja. Vi er ved at op over, den skal være færdig at printes, den her. Ja. Men det fik vi. Yes. Spændende. Og vi vender tilbage. Ja. Fordi vi arbejder os nedad. Fordi ellers er det, man står sådan her, så man i gang med at pakke sig selv af. Det kan man nok se, ikke? Det sidste, hvad har de sagt? Ej, det er okay. Det er fordi, du... Det brænder. Brænder, den så der! Den der, den er farlig. Er det tiden? Nej. Men vi hygger, Jens
hvis han brygger. Vi vil så gerne ind og åbne pakker. Og for julen nu vi takker af. Vi hygger. Vil du give en sangupdate? Ja, der sker det, at Thomas og mig, vi får en idé til en julesang op i kirken. Og der får vi så travlt, fordi... Ja, fordi jeg er i kirken jo, for det er jo juleaften. Vi lavede en sang sidste år på melodien Højt for Træets Grønne Top. Kæmpe succes. Vi kommer til at synge den på en kælder sort som kul i dag. Det kan man så godt. Den melodi, vi har brugt i år, det er så på Loftet sidder nissen. Også en god melodi. Vi laver det trick i år, at vi synger på Loftet sidder nissen, så melodien på en eller anden måde er vendt i gæsternes krop, inden vi går til vores sang. Som med alt andet, hvad vi laver, så er det jo en ren succes. En ren succesoplevelse. Der er ikke så meget der. Nu deler vi pakker ud. Har du fået gaver? Ja, jeg har fået en gave fra nissen. Nej, hvor er det spændende. Ja. Så har jeg sådan et lille bjerg her i gave også. Meget spændende. Det er et vanvittigt projekt. Har du fået nogle gaver? Ja. Det er lidt svært at holde kameraet lige her. Hej. Vil du give en... vi står her. Du laver lige nu Laterkisen, simpelthen. Ja, vi står her. Jeg står her. I orkanens øje. Vi skal til at have aftensmad. Ristaffel. Kasper gik lige ind i døren. Nå for helvede. Det gør jo mange sager. Ja. Det kan jo ikke komme som chok, at den er lav. Og tilbage til studiet. Har du startet det? Vi har forlænget bordet for første gang nogensinde. Hvad skal jeg sige? Det er lidt svært at vide, om du har startet eller stoppet det. Jamen altså, vi har en rigtig god aften i vente, tror jeg. Følg med senere. Vi skal til at lege pakkeleg, og det er meget spændende, fordi at... Alt for langsomt. Vi er lige for Hobart, så for dessert skal vi have pakkeleg, og senere skal vi ind og spille brætspil. Der er jo tit og ofte er der jo en sixpack på spil. En sixpack? Ja, når du siger sådan noget, far, må man ikke vant til at høre dig bande og komme med sådan nogle grimme ord. Det er så udenbart, at den er blevet sparet væk i år. Jeg ved ikke, om det er inflationen eller hvad det er. Det er jo, det er jo forbrugsvarer, der er steget gevaldigt. Ah, der kommer noget der godt kunne ligne. Nå, nu skal I høre. Vi står her i stuen. Der går farver. Jeg ved ikke, om man kan trække med her og kigge op. Vi spiser altid vores hovedret deroppe. Men i år står vi i en situation, hvor vi har været 13 mennesker til bords. Det er aldrig sket før, at der har været... Har det ikke været sket før egentlig i år? Har jeg godt brug? Bare jo. Den kommer ikke ned ind. Nu er vi nået til det sted på aftenen, hvor vi skal have kaffe og spil. Nogen skal have kaffe, nogen skal have øl, og i år der skal vi spille noget, der hedder Skyfall. Altså Spyfall. Spyfall, undskyld. Vi har spillet pakkeleg, og en af de pakker, der er blevet vundet, det er den her super fede spilleblok. Tre spil, tre games.
FSC-godkendt. Som, det var faktisk mig, der vandt den. Men jeg har valgt at donere den til Solvej, som jo er til maler lige nu. Og som skal ud og køre hele sommeren. Og det er jo, altså, hvis ikke det her det er campingunderholdning, så ved jeg ikke, hvad det er. Vi hopper i sofaen for en kop kaffe og spiller et spil Spyfall 2. Vivi. We wish you a Merry Christmas. Okay. Banke, banke på. Hvem der? Anna. Anna Happy. Hvem der? Ingen. Ingen. Det er bare det. Uma. Ej, hvad? Det er sådan, at bærende med på holdet, hvordan det er nogensinde Uma, det der. Det er bare, Jonas, du sidder lidt ægthed på mig. Månen lyser. Prøv lige at tige stille. Månen lyser. Og det er den god til. Kold. Jeg kan følge op på sidste års. Bang, bang på. Hvem der? Der er en anden mand. Få et klar forbedring. Det skete lørdag det her, og så søndag tror jeg havde rigtig mange kunder om formiddagen, og så blev min telefon blev pivet ned. Thomas, kan man se os, hvis vi sidder ned? Og så ringede de over højtalerne, ja, sådan, Jonas ja, var aktivt, men det svarer til telefonen. Ja, det tror jeg. Kom nu herom, Mette. Jeg kan stå lidt. Tak for at jeg kan stå lidt foran.